tredje og sidste omgang. Ja, venstre, Niels. Sådan der. Venstre. Ja. Få lidt overblik, Murat. Venstre nu. Venstre. Op med paraden, Murat. Murat, kig på dommeren. Denne lige slag og stille og roligt. Og kom lidt mere ned i maven, Murat. Lidt mere dybt. Lidt mere dybt, Murat, i stedet for. Stille og roligt. Stille og roligt, Murat. Mere ned i maven. Op ad rørene. Kun 10 sekunder tilbage.